Benny Olsen, Dubravka får kun lige touch på den. Så er det Daniel A. Petersen med en lidt skidt første berøring. Nej, det er ikke der, de skal miste den. Meget offensiv AGF. Ja, der var kun Daniel Christensen hjemme, men nu er det igen AGF. Daniel A. Petersen. Og det femte hjørnespark til hjemmeholdet her i de første 45 minutter. Det er gået ind på tillægget af dem. Danny Olsen. Svinger han altså fint ind, Danny Olsen. Også godt clearet af Stenderup. Får den i hovedet igen. Esbjerg, Aabæk. Så er det A. Petersen. Han er ikke en stor målscorer. Man kan sige, på en normal dag, der bliver det jo ikke ved med at gå godt det her for Esbjerg. Og men så tror jeg, Michael Max Pedersen også vil hæfte sig i, at de virkelig forsøger at stå sammen i modgang. Forsøger at beskytte deres keeper. Og forsøger ligesom at fighte sig ud af det her Esbjerg. Altså, det er ikke indstillingen, der mangler for Michael Max's mandskab, men de er simpelthen op mod et bedre spillende mandskab. Men fights, du snakker om, de har kun lavet et eneste frispark i de første 45 minutter, og de har været så meget på hælene. Ja. Det kan du rette i med. Jeg synes, de offrer sig egentlig fint nede foran deres bakkæde. Det er jo også... At satse går dybt. Og de løb, der kommer, jamen de... Det er ikke noget med fight. Det er simpelthen, fordi de ikke er dygtige nok til at få dæmmet op for det, fordi AGF spiller dem så stejlt og så skarpt. Og præcist. Vi kigger på sådan større redninger fra Dubravka. Så er der måske kun en eller halvanden. Så det, på den måde har de egentlig fået beskyttet deres keeper, men det er altså AGF, der står med de fleste kort på hånden til den her halvleg. Ja, de er ofte blevet klappet eller buhet til pause, AGF'erne her på Ceres Park. Nu bliver... Danny Olsen, Dubravka får kun lige touch på den. Esbjerg, altså det er ikke indstillingen, der mangler for Michael Max's mandskab, men de er simpelthen op mod et bedre spillende mandskab. Men fights, du snakker om, de har kun lavet et eneste frispark i de første 45 minutter, og de har været så meget på hælene. Ja. Det kan du rette i med. Jeg synes, de offrer sig egentlig fint nede for Petersen. Han er ikke en stor målscorer. Man kan sige, på en normal dag, der bliver det jo ikke ved med at gå godt det her for Esbjerg. Og men så tror jeg, at Michael Max Pedersen også vil hæfte sig i, at de virkelig forsøger at stå sammen i modgang. Forsøger at beskytte deres keeper. Og forsøger ligesom at fighte sig ud af det. Danny Olsen. Svinger han altså fint ind, Danny Olsen. Også godt clearet af Stenderup. Får den i hovedet igen. Esbjerg, Aabæk. Så er det Daniel A. Petersen med en lidt skidt første berøring. Nej, det er ikke der, de skal miste den. Meget offensiv AGF. Ja, der var kun Daniel Christensen hjemme, men nu er det igen AGF. Daniel A. Petersen. Og det femte hjørnespark til hjemmeholdet her i de første 45 minutter. Det er gået ind på tillægget af dem.